Og det begyndte jeg på, fordi min far, han synes, Helene, du skal da spille et instrument. Og så sagde jeg, okay. Og så pegede jeg bare på et tilfældigt instrument i den der musikskole introfolder. Og så begyndte jeg at spille violin. Og det var faktisk altid meget sjovt. Men man skal virkelig blive ved, hvis man gerne vil blive god, fordi det tager så lang tid. Samtidig så er det også rigtig fedt, fordi at altså, man lærer jo så meget af det, og man får også sådan socialt samvær med andre, der spiller violin.